Eller nej, Klop. Det var ligesom en kæmpe mand, der også kun havde et øje. Det har jeg set i en gammel bog. Var han et godt menneske, den kæmpe? Det ved jeg ikke. Jeg så bare et billede. Kalven sukkede endnu en skidt suk. Så prøv der at kalde mig lige. Klop. Sig det som om du var en morderkalv. Klop, min lille skat. Jeg blev flov over, at jeg sagde det med lille skat, men jeg fløj bare ud af mig. Ej, tænkte kalven. Det går ikke. En lille båd sejlede forbi ude på det sorte vand, men man kunne ikke se os. Motorens tuben blev forstørret under broen. Det var ikke ubehageligt. Et stort bankende hjerte, der sejlede forbi. Så var det stille igen. Lønborg, sagde jeg så. Hvad med Lønborg? Kalven gentog det i sine tanker, indtil vi faldt i søvn. Lønborg, Lønborg.